Hej alle sammen og velkommen tilbage til endnu en video på min kanal. I dag der sidder vi inde på Hypixel, og vi skal simpelthen spille noget Skywars i dag. Hvis I gerne vil se mere af sådan noget Skywars her, så skriv ned i kommentarerne, og hvis I synes det er noget jeg skal blive ved med. Jeg kan også godt se det på, hvis I giver det et like. Vi prøver bare noget solo her. Hvis man kan se herude siden, så spiller jeg meget tid. Men jeg har fundet ud af solo, så får du gode ting. Så tager jeg til det der kit. Fordi så er jeg nemlig sikker på det der kit der, det er altså rimelig dårligt, hvis du får det. Fordi så er du rimelig sikker på, altså med det her kit her, som jeg har taget, så er du sikker på, at du får blocks. Det kan du nemlig ikke altid være. Fordi for at se der får jeg så 64 blocks. Ja, jeg er noget af en slow ass til med, og så tager jeg min inventory. Jeg synes at det går rimelig hurtigt. Husk altid at have en pickaxe før, fordi man kan altid komme i nogle situationer, hvor man graver den i jorden, og så kan den ikke komme op. Husk, pickaxen, den er faktisk vigtig. Nu er en charter, vi hurtigt siger. Vi bruger det sidste XP bare på en pickaxe. Bare lige. Teaming er nok til at vi skal se, at vi snart er spille sig alle sammen, der dræber mig. Ej, det der Rasmus, det er fandme lort. Undskyld, Banner, undskyld. Det der Rasmus, det er ikke godt. Ej, Rasmus, det kan du godt gøre. Kom, vi wash me. Vi wash me en time. Det er lidt noget, den har jeg lavet til. Kan jeg wash? Bare dræb dine teammates. Så bare væk. Væk med dem, de er sgu kun til besvær. What the? Okay. Det var det styrer han. Så... Nej! Jeg håber lige, jeg kunne trigge ham og se den her og dræbe ham. Hvordan kan han ikke have mistet et liv? Jeg forstår ikke Minecraft. Jeg forstår ikke Minecraft for lidt. Det indrømmer jeg gerne. Bum, så er det på plads. Så tager vi blok før. Nej, det giver jeg ikke. Det er jeg brug for. Så er resten af det. Hvis man nu skulle tage æbler, så har man lidt selskab. Har man lov til at være. Snibbold, der er man hurtigt. Det er fandme lort. Kom igen til mig. Og bare lige så jeg ved, så er det en dårlig profil stille. Jeg har sgu været bedre. Wow, jeg fik ramt. Nej! Jeg tænker ikke, jeg gider ikke koldt hver gang jeg går ind i en ny bane. Det tager 5 sekunder, så er jeg en ny bane. Så den her bane her, det kan jeg om. Kom ud og blok det. Altså, nu kan jeg se, hvordan jeg spiller. Altså, jeg spiller ikke på nogen. Den her, som jeg viser jer nu.
Poison, det bruger jeg sgu aldrig, så den plejer jeg bare at kaste ud. Ja, ud med dig. Ja. Vi tager safety her, tror jeg. Jeg tror det. Wow. Wow, jeg kan komme. Og jeg har lyst til det. Jeg er lige til at have. Ikke særlig godt gear. Nej. Ingen af ursvingen, men den her ting, der er ursvingen var midten. Midten eller midten. Den her, den bliver faktisk også helt hurtigt på midten. Det får jeg et stort problem. Så lægger det for meget lige. Der er sgu ikke at lægge. Stop så. Stop. Stop så. Stop så. Stop. Jeg vil bare få mig til at lægge den. Jeg lægger mig sindssygt. Ja, den. Pip. Nej! Gå fucking wait for mig. Jeg magter det ikke. Ja, den er game. Det her game, det kan jeg ikke vinde. Det her er absolut en hedebane. Der er den her game. Kan vi fri, så spiller jeg ikke. Jeg tænkte, at jeg kunne tage Word. Jeg spiller normalt ikke på Word. Så vi fik dem, der kan blive pænt med en fiskestang. Jeg forstår dem ikke. Jeg forstår ikke dem, der kan blive med Word. Hvor vi skal lige komme nu.
Ej, undskyld, jeg ikke sagde noget der, men jeg var altså rimelig koncentreret. Ja, det ved jeg nok lige et halvt minut, eller sådan noget, jeg ikke sagde noget sådan noget ting. Jeg vil faktisk også gerne sige, at jeg mødte jeg mødte ikke, men jeg så en hel masse kommentarer på gamle videoer og sådan noget. Den video der hedder jeg ved ikke hvad den men der har jeg fået en ikke særlig god kommentar. Jeg synes bare til dig der sendte den dumme kommentar der skrev lorte video, du kan ikke finde ud af det. Jeg synes simpelthen bare, at du skal tage og holde din mund lukket, men du har simpelthen ikke noget positivt at sige. Så du skal simpelthen bare lære at holde din mund rent ud sagt. Kom så, så tager vi ham bare med flere. Skal vi prøve lidt på og tage et andet snit der. Wow, han kan da slet ikke ramme her. Fuck med lort. Men jeg fik det kilo. Nej. Det går vi op. Jeg fik ikke kigge. Jeg tror, jeg vil tage lige på games med, og så siger vi det. Det er noget helt nyt, jeg har prøvet det før. Det var lidt. Det før jeg stoppede på kanalen i noget tid. Men det der med, at jeg stopper på kanalen i noget tid, det vil jeg faktisk prøve. Det stopper jeg faktisk nu, fordi at jeg synes faktisk, det var rimelig fedt. Jeg indså, hvad jeg har gået glip af. Ja. Så det var faktisk nogle ret store ting, jeg faktisk var gået glip af, som jeg ikke rigtig ved at glip af. Ja, men jeg kommer måske kommer jeg til GG Festival i år. Der vil jeg nok lave lidt musik. Det er sikkert. Jeg er ikke sikker. Måske laver jeg noget YouTube til GG Festival.
Så prøver vi lige at bygge over til den der bil derovre. Ja, til den der bil derovre. Det til den præmie. Simpelthen til nej, det er helt nemt, fedtkælaurer. Altså fedtkælaurer, det vil jeg give. Jeg ved ikke, om han har det. Jo, det gør han har autorammet. Jeg vil gå ham. Okay, jeg tager ikke lige på gamen her. Jeg vil gå ham, og så vil jeg sige rigtig mange gange tak, fordi til jer, der har set med i denne video herinde fra Hypixel Skywars. Er det noget, I vil se mere af, så skriv ned i kommentarerne. I kan også give det et like. Kan vi runde 5 likes, så kommer der en ny video mere. Og så ses vi næste gang. Hej.